gang. Bare lige med en talestreg. Hans Mikkelsen, du er patient her i lægehuset i Ølgod. Hvad siger du til, at der er kage i dag? Jamen, det er jeg rigtig glad ved. Især når jeg kender baggrunden. Og baggrunden er den, at lægerne er reddet. Der har været en underskriftning sammen, den du skrev under på. Ja. Så du er en af dem, som har været bekymret. Ja, jeg er så afgjort. Jeg synes, det er helt tåbeligt, det der foregår. Lasse Johansson, du er læge her i Ølgod. Er der noget at fejre i dag? Jamen, det er der blevet bestemt. Det ser ud til, at vi kan fortsætte i Ølgod Lægehus. Det lykkes efter noget tid at få gang i en samtale, hvor vi begge parter har kunne indgå et kompromis. Og vi kører videre. Så lægehuset giver kagemand i dag. Tillykke med det.